Jo allesammen, det har man her, og i dag så er det vi i gang med at fortælle omkring nogle nye anime-film i biografen. Og her sammen med mig har jeg Tommy, a.k.a. Cute Geek Face. Oh yeah, yo man. Yo man. Så hey yo. Vi, eller, der kommer til at være to film i biografen. Ja. Yeah. Som den ene, og den ene hedder Makuya, tror jeg det siges rigtigt. When the Promised Flower Blooms. Yeah. Det kommer i Cinemax. Og så den anden film, der kommer, det er, hvad hedder den nu? Mary and the Witch's Flower. Og hvis vi lige snakker omkring Makuya først, så er det, at den bliver vist 26. Nee. November, 28. november og 1. december. Ja, yeah, yeah, 28. den var aflyst. Var ja, ikke? Den blev ikke vist i København og i Odense, men den blev vist i Aarhus. Men nå, okay. Der kommer link ned i beskrivelsen til dem. Så også kan man yes. tjekke dem ud. Og hvad hedder det? Nu har mig og Tommy set traileren til Makuya. Og på grund af YouTubes copyright-regler, så gider vi ikke at vise dem her. Så det vi gør, det er jo bare lige snakke omkring hurtigt omkring det. Jeg ved ikke, hvad synes du om traileren til Makuya, jamen, Tommy? Jeg synes Makuya, den virker rigtig fed, synes jeg. Den virker meget interessant, synes jeg. Jeg er overbevist faktisk om, at jeg vil gerne ind og se den i biografen. Mm. Det gør jeg nok på en eller anden tidspunkt. Ja. Den 26. inde i København. Ja. Men så kan I møde ham der. Ja, det er rent nok. Ja, vi laver en meetup, så I kommer til at møde Tommy derovre. Okay. men ja. Mm. Så hvad hedder det? Men i hvert fald, det interessante er faktisk, at da jeg lige prøvede at finde ud af, hvad Makuya var lavet af, så er det jo lavet af, eller directed af Mari Okada, eller Okada. Men ja, hvad hedder det? Og hun har faktisk blandt andet været med til at lave andre tv-anime-serier, for eksempel Rosen Maiden, Black Butler. Ja, det er sindssygt mange, hun faktisk har lavet. Mobile Suit Gundam, Kisnaiver, hvad hedder det nu, Black Rock Shooter, og så var det Dagon Black, Anohana. Hun har været med til at lave alle de serier der. Så hvis man er rigtig stor anime-fan, så bliver jeg helt klart anbefalt, at man tjekker det ud. Faktisk rimelig store artikler, hun har lavet faktisk. Det er sindssygt. Det er fedt. Ja. Mm. Så, hvad hedder det... Der kommer også linken i beskrivelsen til traileren, som hvis folk er interesseret i at se det. Og det vises i Cinemax-biograferne. Og hertil der er det også, at det er på japansk tale og med danske undertekster. Så det vil rigtig være nice, hvis folk vil invitere hinanden ud til at se biograferne. Fordi hvis det er muligt, så kan det faktisk være, at hvis det bliver populært nok, så kan man se potentialet i at have de her flere anime-film i biograferne. Ja, og så måske så, have nogle bedre titler bagefter. Ja, så det kunne være rigtig fedt, hvis også anime-fans kunne støtte om det her event. Og skabe noget større her i Danmark med anime og manga. Mm. Så generelt. Så lagde jeg lige mærke til også, da jeg så traileren selv, så var der, at det var meget fantasifuld og drama. Jeg har ikke set filmen endnu faktisk, så jeg kan ikke sige så meget om den. Men da jeg så traileren, så synes jeg, den så interessant ud også. Og det bliver også vist igennem de scener, der kommer i traileren. Jeg var ret interesseret i den. Det lyder også til at være en kærlighedshistorie, men der er sådan lidt mere krig og alt sådan noget indblandet i det. Sådan rimelig voldeligt virker det også som om. Mm. Så jeg synes i hvert fald, at... alle burde se den. Måske ikke lige for småbørn. Det kan godt være lidt flåblodigt, men jeg synes i hvert fald, at den er interessant at se for alle ældre, hvis de er til sådan noget i hvert fald. Men så der er så den der Studio Ghibli-film. Ja, Mary and the Witch's Flower. Det er måske lidt mere for børnagtigt, vil jeg sige. Mm. Det sjove er faktisk, at den bliver vist den 11. december med japansk tale og danske undertekster i Cinemax-biograferne. Og hertil... Der er det, at jeg lige opdagede faktisk, at der er en dansk trailer til den. Jeg ved ikke, hvor det bliver vist, men der kommer længe i beskrivelsen til den. De siger, at det bliver vist den 3. januar med danske tale. Og vi så traileren, mig og Tommy så traileren til den danske udgave, hvor de siger Mary i stedet for Mary.
Og der tænker jeg også lidt, I don't know, hvis om det er det værd at se på dansk. Det ved jeg ikke. Den er vel okay, men hvis man skal nyde det, så ved jeg ikke, så tror jeg nok japansk er nok bedst. Altså, ja, hvis man er man kan sige, hvis man er hardcore fan, så skal man se den med dansk eller undskyld med japansk tale. Ja. Og så hvis man er en barn, så kan man godt se den på dansk tale. Ja. Så det kan I overveje. Der kommer også linket i beskrivelsen til Mary and the Witch's Flower. Vi så traileren også, og den så meget mere børnevenlig ud i hvert fald. Og den er også baseret på børnebogsklassikeren The Little Broomstick. Så hvis nogen kender til den, så er den ret sådan... Ja, det er en børnebog, så det er meget børnevenligt. Det handler om magi, det handler om... dem, der faktisk har lavet Chihiro og Heksene, har været med til at lave den her. Den er lavet af Studio Ponok. Så dem der... Ja, hvad var det andet? Ja. Det var... Og hvad nu den hedder... Jeg kan huske på dansk, der hed den Min Hemmelige Veninde. Marnie, ja. Okay. Ja. Så dem, der har været med til at lave, dem har også været med til at lave Mary. Så ja, jeg synes begge de her film, der kommer i biografen, det bliver ret nice at se. Jeg regner med at se dem begge to. Ja, det er fede titler. Ja. Jeg regner helt klart med at se dem begge to. Ja, jeg regner med at se den ene, den der... Hvad var den nu hedder? Makuya. Makuya, ja, det var det. Det regner jeg med i hvert fald at se, har jeg tænkt mig. Yes. Så. Jamen, jeg ved ikke, om der var mere i det. Det tror jeg ikke. Men jeg håber, at der er mange anime-fans her hjemme i Danmark, der gerne vil støtte om det, så det kunne blive sådan større og sådan. Så der kommer endnu mere anime-film her i Danmark. Så det vil være rigtig fedt. Ja, helt sikkert. Jamen tak, tak for at I så med, så. Jeg håber, at I vil sprede ordet og sige det til jeres venner og veninder og mor og far og bedstemor og alle mulige andre. Og hvad? Ja. Der er ikke mere. Ja, det er bare det, tror jeg. Så. Ja, det er det. Tak fordi I har set med, og jeg håber, at vi ser nogen på nogle af vores andre videoer. Husk at subscribe, like og kommentere. Yeah, man. Yeah. Og så ses. Vi ses. Peace. Yeah. Peace. Peace. Hey. Hey.